Ja, ja. De klarede det godt. Nu skal jeg spurgte dem jo alle sammen, hvad synes du om trænerens præstation, ikke? Så du må ikke se det. Der var ikke det. Jamen, så er det her, det er som i sidste interview, kan jeg så regne ud. Nå, Patrick, det var en dejlig sejr i dag. Hvordan oplevede du kampen ude fra sidelinjen? Jamen, jeg var lige ude at se U19 inden første halvleg der, og kunne se, at både banen indbyder ikke til så meget spil, og vinden påvirkede spillet helt vildt, så det var nogle af de ting, som vi også har snakket igennem inden kampen. Jeg synes, at spiller en fornuftig første halvleg. Overholder ikke helt de aftaler, som vi har, men spiller en fornuftig første halvleg. Og i pausen snakker vi om, at skulle være lidt mere direkte og skulle være klar for start. Vi taber en kamp mod OB sidste weekend, hvor vi i anden halvleg lukker to mål ind på 4,5 minutter, tror jeg. Og det koster. Og jeg synes, vi spiller en imponerende god anden halvleg, set ud fra, hvad vi gerne vil. Så det er overordnet set tilfreds med. Ja, altså, det ser ud som om, I lykkedes ret godt med, selvom I spillede mod vinden i anden halvleg, og bare for spillet lidt kortere spil. Ja. Eller hvad havde I talt om? Vi snakkede om stadig at lægge pres på og fortsætte i forhold til de principper, som vi arbejder ud fra. Være lidt mere direkte og sørge for, at vi har de her dybe løb, så vores angriber ikke falder ned i mellemrum hele tiden. Også for at true den sidste linje, så vi kan få strukket vores modstandere. Og det synes jeg egentlig lykkes rigtig fint med Clement og med Jonathan. Og synes, de er dygtige til at overholde de aftaler, som vi laver i første halvleg. Og så synes jeg, vi er dygtige til at positionere centralt og udnytter egentlig det, at Midtjylland de ikke kommer så godt fra start på anden halvleg. Og synes egentlig, vi sidder på det. Ja. Så hvad kan I bruge den her sejr til sådan overordnet set, ofte, også efter, som du siger selv, en svær kamp uden? Selvslid er jo så abstrakt et begreb, men altså, det er jo meget rart det der med, at man finder ud af, at vi er dygtige som hold, og vi kan sammen. Jeg synes, det er en af de første præstationer, vi har som hold, hvor vi virkelig, virkelig er dygtige sammen. Så det synes jeg er rart. Også at drengene de får den her fornemmelse her for, at altså, det kan godt lykkes, også når vi spiller godt. Og dejligt med et angribermål og et clean sheet, så er alle ligesom glade, ikke? Det bliver næsten ikke bedre, nej. Tak for det, Peter. Selv tak.